det nok? Det var godt nok, ja. Jo. Så er de i gang, eller hvad er det? Selvfølgelig er de i gang. Jeg synes, det stod i spillet, at det skulle spilles fremad. Det behøves du ikke. Det gælder på, at den ikke må røge i år. Mhm. Sådan, coach. Så overdriver vi lige. Kan du se, når de får mål, du? Map, map. Ja, der sidder nogle oppe på. Hvor? Den der flyveplads, det er smart. Det var vi. Det må ikke stå i solen. Det er bare ærgerligt. Noget mod, at jeg flytter den. Så den stadig i solen? Nu gør den ikke. Nej, nu. Du kan få fjernsynet sgu helt der. Nu flækker jeg bare lidt over fjernsynet. Ja, god det. Altså, så kan jeg ikke se en skid. Så kan du heller ikke få noget med. Altså, når du filmer, står den så ikke i vejen også. Så var det nemlig det. Jeg så man skulle meget bedre, så man til at være sol og har flasken som næsten skyldig. Så man kan have en helt skyldig. Står den ikke. Coach, han er med mig. Ja, ja. Det er varmt for fødderne, det her. Ja, så er det bare blive stegt. Så skal man så bare tage. Bare tage en plastikpose indenfor. Og det var dig, der skulle filme i morgen, ikke også? Jeg kan ikke få fødderne ind i den varme pose der. Værsgo. Vi vender den med ud, og vi vender... Nej, for sat. Der er en plastikpose derhen. Der er en plastikpose der. Du kunne vende den om, så stod strålerne, de blev spejlet. Det gør den sgu ikke. Så bare, hav. Så bliver den bare... Fedt, mand. Det gør bare helt fedt. Ja, bare her, bare. Jeg er også nok. Ej, jeg fik ham lige røven. Sgu da godt, det kan jeg se. Det kommer det der. Ja, de blev nok opdage, det ikke er professionelt lavet. Hvad fanden, det skulle da meget godt gjort. De scorede, du kan sige øv. Se, der kan du se, vi spiller endnu. Det gør I ikke. Halle. Jeg undrer mig, mand. Nu fanden kan du åbne. Du kan også følge med det. Ja, jeg ved det. Sagtens en top. Men det er ikke så godt, når det er sådan så løst. Nej. Ja, det kan jo være, de er gode til det der med at kaste kuglen. Frisbeen gennem ringen der. Hvad står Kan du spille flere kampe i dag? Det skal være Shit, Norge. Ja. Norge fører. Ja, de har fået den 2 gange. Hvor kan du se det henne egentlig? Han tavle, som ham den ene dansker står overfor. Ja. Der står en eller anden dansker der. Hvem har ham den lille? Den dansker. Blå bukser, ham der har den nu. Nå, Thomas, han er pissegod. Er det Thomas Larsen? Ja.
rammer slet ikke. Jeg kan altså ikke lide, at det der horn står i solen. Så kan jeg forstå det ud, da der kom gas ud. Hvad for noget? Da der kom gas ud, der kommer sådan... Gør det det? Du se det. Jeg tror bare, der var trykluft. Ah! Det er det også. Nå, men så bare tryk op. Du kan se sådan... Og det er trykgas. Det vi kan da prøve at stille den i solen. Se hvad der sker. Altså, en ting der sker ikke. Så er der smide sådan en tom en på Sankt Hans båd. Ja, det kunne være meget sjovt. Det kunne bare ikke stå helt. Nej, det skal du nemlig ikke. Kæmpe træstamme i maven. Små kvist igennem ørerne. Nu forstår jeg, hvorfor det er. Han glemmer bundshjælpen. Prøv at lægge mærke til Erik, Tommy. Det var så super begavet ud at spille. Det var næsten det bedste. Harligt. Og de der unge dernede, de lærer sgu hurtigt, de gør. Velkommen. De der to dernede, de cykler der. De er lidt. Hvordan skifter man ud der? Løber bare ud. Hallo. Der er også lyd på her. Hallo. Jamen, de kommer ikke ind på filmen, vel? Jo. Aha, shit. Hvor sidder den der? Hvem fanden har disken? Ham der, der ikke? Ja, ja. Lav den baghånd, du. Out of bound. Har du også set det der billede, der er en lille natplade? Nej. 32 kilometer. Er den afstand, du løber efter en frisbee, og bliver kastet forkert i hele dit liv? Kom ind her! Nu tror jeg, vi er langsomt og fastspillet. Allerede. Ellers har jeg reglerne derhjemme. Kan du ikke flytte fjernsynet lidt ind? Hvor skal min sodavand stå? Hey, løft lige det lille. Skud dig lige lidt. Nej, ikke det. Manden, mener du vel? Min finger! Ja, skide. Hvad? Nej, jeg ryger ikke med. Desværre. Men det er sgu ikke engang løgn. Jeg holdt helt op. Det er efterhånden på måneder siden. I stedet for æder han at drikke. Ja, så æder jeg til gengæld så meget slik, ikke? Nej, men jeg synes, så længe jeg kunne holde op med det, ikke, så ville jeg sgu hellere gøre det. Du er ikke filmet? Hvad? Jo, jeg er i fuld gang, du. Der kommer sådan nogle stressforstyrrelser. Skal det så redigeres noget fra, eller hvad man skal sige? Det skulle da ikke håbe. Det kender altså. Det var et bøvet udtryk. Det er meget skægt, hvis du ikke er Fedt, mand. Det kommer vi med på video.
Hej, ja. Satans! Erik! 5-2 til Norge. Det er meget godt, jo. Man har ikke flere chips. Masser. Ligger bare der. Kan du ikke lide dem? Hov, pas på posen, Nikolaj. Det må være dit job på den side. Ole, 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 og det var Danmark, og det var Danmark, ole, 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 og de kan rende mig i røven, det var Danmark, ole, ole, ole. En egen version af den. Yep. Kommer vi her og æder al hans slik og drikker hans sodavand. Men for helvede, mand. Kom det også med på? Det kan satme ikke gøre. Bliver der sponset noget til det her egentlig? Nej. Har de nogen sponsor overhovedet? Sådan Farm Frisbeeklub? Ej, men de nordmænd, de kan ikke finde ud af at kaste. Erik, han rager så godt op i. Kan du ikke finde Erik? Han er ude på banen. Han står så på gabet uden med briller på. Og dækker på tavlen. Man kan næsten ikke læse det. Det er ikke det, et 6. Ja, så skal I sgu sige. Midt. Du har kigget lidt. Nej. Hornet. Et forkølet horn. Og det er fordi, det har ligget nedad. Ja. Det kan det ikke rigtig lide. Så giv mig den. Så kan jeg sætte den et sted, hvor den kan stå. Nej, Mikkel! Map. Forstyrrer videooptagelsen, så der overhovedet ikke bliver det noget. Videoen ryster sådan. Det kommer bare til at gå lige ind. Det er sådan. Nå, så film dengang, hvor han har en kaster. Og kæft, det er et flot kast. Inde på banen og lige. Ikke ude som de andre. Og så er vi gaven. Nu har du hende. Og hun laver en super gave. Det er bare en dans. Erik, kig på manden. Yeah! Du larmer lige så meget som mit eget horn. Ja, det er Erik, der har det. Spiller sgu godt. Ja. Præcis. Ej, Erik! også bare din skyld, Erik. Fanden er for en storebror, der har? En bonde, mand. Bogen rød ikke mere til den dreng der. Nej, en storebror Ikke før engang. din storebror, han har scoret. Du kan bare se min storebror. Han kan score, ikke? Han med nogle steder. Erik, du må score, ellers får jeg ikke flere tips. Jeg tror, jeg går frivilligt ud. Thomas, er nogle, fordi her har... Jeg har slet ikke nogen storebror med det. Nej, nemlig det derfor. Og det var lækkert at få smidt skoen, du. Jamen, vi må sgu da tage et lille ting på vand. Vi ved, der var dumt med det. Er ikke dum? Efter en oprydning, der bliver jeg oppe med skuret. Hvorfor? Skal jeg gå over med flaskerne her? Ja, Nikolaj, er du færdig med din? Din soda? Fuck ja.
Ral? Det er jo lige så godt for. Det er der en møgbeskide, nogen der har ligget og lige sådan sådan. Kom lige herover og ræk ned til mig. I hånden. Du skal jo give mig flaskerne. Ja. Må der ikke Er det ikke? Nej. Det er alt, hvad der gælder på Nicolai. Ikke lidt tusind, ikke. Så er man løb. Nej, må nok heller have, at man løber over. Nej, Torben, du skulle have nogle penge. Ja, nu er jeg nok hellere. Hvor meget gælder det om? Det gav 12,5 for det, altså. Koster det? Fedt nok. Og jeg tror ikke på dig. Det er hvad jeg skulle have igen. Nej, for helvede, jeg er ikke klar endnu. Hvad står den? 7-4. Til. Nå. Hvem? Han er ret god frivillig. Det skal sgu sætte skub hjem, man skal lære noget. Ikke flere chips til den dreng i dag. Jep. Det er til Danmarks Radio. Hop, sov. Jo, den optager forresten. Kommer du også med på filmen? Ja, det er nok det, der bliver. Ja, så bliver den hurtigt solgt. Uha, det var også en svæver. Til Danmark-Norge. Arne, han er på udskiftningsbænken i øjeblikket. Sanne er her et eller andet sted. Må man gå derover og se det? Ja, hvis du bare går den anden vej ud omkring kejleren derhen. Ja. Er man cyklet over? Ja, sagt. Nu er de nu igen. Du går bandet nu, mand. Ja, de går også rundt, så. Det var nu spændende. Jeg tror, de skal til på træningslejr med til Norge. Det kunne måske hjælpe. Danskerne er bare smule. Det er mit nye sirenehorn. Thomas, du kan lige så godt indrømme det som det er. Danskerne er bare smule. Ja, ligesom Nicolai. Og hans storebror. Jeg er også dansker. Din storebror er ikke scoret endnu. Nå, her. Så bare have en enkelt nække. Nej, jeg tager en masse andet. Den må du ikke åbne, det er ikke min. Det er din storebror. Er det min storebrors bil? Det er min storebror. Hvad sker der, hvis man trykker på den der? Der ligger båndet i videoen. Nej.
er Arne ikke der? Arne har ikke? Nej. Det er ikke. Tæppemor. Hvem er se en optagelse til Danmarks Radio? Du kan godt finde på det. Så optagelserne her, fordi de bliver gode. Jeg håber. Og nu får du chancen, Nicolaj. Den store bror skal vist ind. Erik. Hvis du falder ned igennem der, så er du heldig, fordi at du ikke falder ned her, fordi der er der en madras nedenunder. Er det det? Lad være med at hoppe op, Nick. Det bliver dyrt at være til at erstatte det her. Ja. 14,85. Har I fået lov til at sidde heroppe på? Nej. Nå. Hvor er I strøm fra? Jeg er vågen derovre. Ja, det hedder det ikke engang. Jeg ved godt, om bag mig. Yes. Arne! Hvad skal du med fingrene ned i den der chipsbrød? Smil! Hvor er Arne henne? Der. Der. Arne, det er Arne. Ikke, kan du så filme din store bror? Er hun lidt? Jeg gik på storebrænderne. Når han får en chance for at vise sine talenter. Hvem ikke? Nej. Det er da spild af tid, så. Nå. Det var Erik igen, du. Hvad hedder ham der langhåret? Spørg mig. Karl Vigge. Du scorede den her. Svenskerne, der skal score dernede. Eller nordmændene. Godt, det er min. Scorede den her. Andre nede i sin sted. Der er ham der langhåret. Han er skide god. Ja, han kaster sig skide godt også. Thomas? Thomas, det går nok bedre i morgen. Erik siger, alle svenskerne, de skal på Main Street. Nej, de tager til København. Nå, det. Erik sagde, at måske vi komme til Melbourne. Men bare de tager et eller andet sted hen, så er det jo godt nok. Skide godt, Nikke! Gæt, hvor var det godt, Nikke. Gæt, hvor var det godt. Næste gang, så skal der... Skal vi give nordmændene et hoved med på vejen? Var det Erik, der kastede? Var det Erik, der kastede? Nej, det var slet ikke ham, der greb. Hvem var det, der scorede? Ham den langhårede. Nå ja, hvor var det? Nikkeren. Skal vi ikke kalde ham nordmanden Nikkeren? Det så meget godt ud af, at fik den i hovedet. Det skulle bare være kommet sådan, når man kaster den op mod vinden, og så den kommer hårdt ned. En Spitfire-pilot. Hvad står den egentlig forresten? Det ved jeg. Skal der have et eller andet tv-mand?
Jeg bare lige sige, at når jeg sidder og knaser, bliver det optaget. Kan den høre, når det er... Kan den få det med, når det er os, der står? Ja. Og en kraftig, hva'? Ja. Og så de der 2 skader, eller hvad? Folk gik sådan en palle på siden af hinanden hele vejen. Men altså, det er ikke sådan noget uinteressant. Det er ikke. Men den længde, han har, skulle man sgu også gerne kunne få den. Men den intelligens, den har sgu ikke. Har I ikke holdt kæft et øjeblik? Det var min storebror. Ja, ja. Tænd lige min båndoptager. Skru lidt op. Nede ved siden af højtaleren. Eller nede ved siden af udgangen. Er det nyt? Ja. Sådan. Jeg tror nok, pigerne er interesseret i alt det lort, der ligger på gulvet. Det skulle da ikke være bekendt. Det er bilen med godt, hva'? Hvor står den? Og den dejlige stud, vi ser her, det er min storebror Arne Hammer. Det er stort. Det er stort. Nej, ikke andet et enkelt eller 2 point, tror jeg. Det er mere. Ja, over på tavlen. Hvis du går over på den anden side, så kan du se det. Nej, bliv det her, så skal jeg finde ud af det. Hvad er stillingen? Der er slet ikke, når der er en eller anden idiot, der kommer foran. Jeg kunne heller ikke forestille mig, at de skulle gå og drikke nogen, der var i Danmark, hvor man kan drikke så meget med vand. Hold kæft, Nikke. Nikolaj. Nikolaj, nu siger jeg det til dig. De skal også se den film. Svenskerne? Ja. De forstår udmærket dansk. Nikolaj. Dumme vind. Det skulle rigtig fyldt op. Det væltede nogle lige vind i to. Vandtræk. Det var sgu da nordmanden, der slog den ned i. Ja, så får de den også. Det var det heldigt. Ja. Det er ikke. Ja, de har heller ikke andet at gøre.
Det er typisk Erik. Ingen chips til Erik. Kommer der holdopstillinger med på videoen? Det ved jeg ikke, nej, tror jeg ikke. Svensker, du. Det har jeg sagt, de står altid i vejen, du. Gør Helsingør ren. Til færden. Ja. Hey! Skal du ikke filme, for fanden? Men de er ikke tasset nu. Hvad koster sådan en dåse til? 80 kroner. Hvor er jeg helt glemt på pifte. Simpelthen ud. Skru lige ned på fjernsynet. Nu laver de det deres overraskelsesandgreb igen. Ja, det skulle da også kun derfor. Nu skal du bare zoome til på, om det er det. That's my brother! Arne. Han har hårde tider, du. Stop, mand. Arne, smil du på skærmen! Nu får du ikke prøve ud over. Hvad fanden er det for noget, han kommer joskende rundt med en guitar eller hvad er det? Kost. Kost? Det er virkelig noget godt musik, du har. Det er fed musik. For enden sammen. Jeg mener øregang. Skru op, så man kan høre. La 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 la. Og det er der gik nok mere. Og jeg blev ved at spekulere. Du var. Der var vi kammerater. Kost, det var en guitar eller sådan noget. Hej. Det var så dags helte. Ja, Danmark vinder! Det må være ved at være udlignet. Der er nogen, der har 7. Jeg kan ikke se, hvad der er andre. Hvad er resultatet? 11-9 til Norge. Kort Norge. Det var min storebror.
Det er flippet, det der. Fejl. Hvad shit? Ja, ved at ske noget. Der er ved at komme slagsmål. Nej, de overværer. Ja, okay. Det går uden problemer. Ej, det er fandme grove løjer. Skal vi høre, hvem der kan botte højst? Nej, det gider jeg ikke. Det kunne være skægt at sætte det der på hernede i stedet for. Ej, ved du hvad det så siger? Du skal sætte en cykelpumpe på. Ved du hvad det så siger? Det er ikke mit. Må jeg lige få se? Man skal sætte en cykelpumpe på, og der kan Ej, hvad siger du? Nej, nu hører han sådan nogle ord der. Nej, det gør... Det gjorde det i hvert fald. Kast nu du på skærmen, min ven. Det er dårlig kast, meget dårlig kast. Det er lidt du er din storebror? Ja. Han tør ikke spille mere. Han er skideball. Når du ikke. Haha. Det der kører også i det ret sjovt. Når de bytter om, så bytter de bare hele teamet. Nej, lad være med at tro på det. Ja. Det er kun, når danskerne vinder. Ind i løbetum. Ind i løbetum. Det er ikke den måde, man overlever længe på. Nej, det er godt, det er noget. Jeg skal ikke tro det nu. Det er altså skægt at gå rundt om aftenen og tro det lidt, når alle folk har lagt sig til at sove. Så var sådan en kamp der. Kom. 2 gange en halv time. Ja. Her. Nu er din ærede storebror kommet ind igen. Du ser ikke ud som om du er særlig stolt af ham, Nikolaj. Han får ingen tips, ja. Jeg vil heller ikke op på det liv, det er Og du har en storebror på landsholdet, er det ikke nok? Det er jeg også. Skide godt, de scorede, ikke? Ikke engang. Nej.
ikke også? Sommerferien er ikke bare typisk. Ja. Det er det, vi kalder dansk sommer. Det har ikke gjort noget. Fået den i hvad, siger I? Hoved. Hvad kalder I det et hoved? Okay. Jeg kalder det en grødbyld. Jeg glemmer altså bare aldrig det med Kolderup. Det var sådan 3 tog, man skulle gå på. Så var de bundet sådan sammen der. Så den ligger heroppe på taget. Vælg nogle solvand. Ja. Et par stykker selv. Ja, hvornår skal vi se det over dansk, norsk og svensk tv, det er Det er i morgen. Nej, det er direkte transmission. Selvfølgelig. Med denne her lyd. Og jeg er kommentator. Ja, det er nu der forpulede Norge, der er ved at vinde her. Prøv Ja. at sende det til Weekend TV. Ja, ja. Der er min voldelige storebror, du. Bankede hans hoved ned i mulen. Han var ude på målet, hva'? Jo. Åbenbart ikke. Nej, de er færdige. Færdig. De mangler en mål. Hvor spiller du det? Gør jeg sgu da også i knudesparket. Og din storebror på udskiftningsbænken. Ja, nu igen, du. Han er ikke en skid værd det derfor. Det har de også fundet ud Så af. scorede du. Game over. Hvad er det? Giv mig forresten lige min kode. Nej, lad mig få en ananas. Ananas. En ananas. Må du lige holde den. Du skal også lige åbne min ananas. Tak lige åbne din ananas. Var det til ham, du overførte alle de solvand? I tak. De gjorde han også med mig. Blik op, hvor han har rystet, sådan den løber over. Ej ja! Tak for det. Hold lige. Find lige et stykke papir, tør den af. Men nok, jeg skal have mine fingre i bukserne, så nu skal jeg hjem og rene bukser på. Jeg ved ikke, hvor jeg kan stille Ej, den af. shit, mit horn ligger. Jeg er sgu stadig. Det hele går bare galt, hva'? Hvorfor fanden kaster den idiot så langt? Det skulle være ulovligt. De ender altid over i den lortebusk. Altså, nu på, du ikke vælter din sodavand, der står der, ikke? Prøv ja ikke. Vi tager lige en zoomer. Jeg kan meddele, at din storebror er med. Og i zoom, Der du. står en og vifter med armene. Ej, det ser smart ud. Det ser smart ud. Thomas har den. Og ja, Mini har den. Lange har den. Lange. Åh. Lange har den. Ej, han er sgu ikke god, mand. Ja.
Udskud har den. Nej! Og nu er der allerede scoret. Nu har de vundet. Hey, skynd dig. Lav en reklame for Kondi. Kondi, det er noget, vi drikker. Eller det er noget, vi... Ja. Ananas, det er noget, vi drikker. Nej, Kondi. Kondi, det sælger vi ikke. Det lyder bare, fordi jeg skulle lave reklame for dig. Wow. Rubber. Ja, så er der scoret. Nej! For Du var ikke Arne, vel? Nej. Hvor har det været hernede? Vi regnede lige med, at det var Arne, men vi kiggede på bukserne. Han er spændende. Giver de ham chancen igen? Ja! Fy for helvede, hvor det også stinker. Ja. Ja. Ej, altså den der ananas. Kan fandme ikke have bekendt. Der står den Og jeg har fundet noget, du kan tørre det af her. Den skal også skiftes. Ja, det er hårdt at være sådan, hvad kalder man det? Ja, det er skide hårdt at arme lille mig. TV-filmer. TV-reporter hedder det altså. Det hedder fotograf. Nej, ikke fotograf. Fotograf. Så skal du hjem og filme det på computer, hvor man kan se, hvem der har lavet det, ikke? Ja, så smid ind foran sin... Ja, det er lynhårdt. Det fandt de ud af, det var skidt. Ja, også det. De svenskerne var med. Wow. Må de lige score. Hvad er Arne kommet ind? Ja, den fiser rundt der i de grimme blå bukser. Ja, der er han. Pinligt. Så må vi jo hellere tage skålen. Og det er jo Arne, der klarer sagerne hver gang. Nå. Arne, vi vil gerne se et par mål. Ja, okay. Okay. Han nikker bare. Jeg kan altså ikke lide det, svenskerne gør der. Men de bare skifter ud sådan helt hold af gangen der. Nordmænd. Så er nordmændene for helvede, men det er sgu da skide meget, om de nordmænd, svensker eller danskere. Det er pilletårdet alle sammen. Altså lad være med det fis der, det er ulækkert. Nu ser vi. Følg skylden. Nå, hvem var det, der var ved at få skudt benene af? Se, frisbeen den rammer hver gang lige der, hvor skyggen er. Spil det ikke, han lader rundt dernede. Hvem? Nej, ikke Arne. Hvad ved ham fægteren igen, hva'? Fisekanel, du. Røv mig i rand. Står han helt umarkeret. Det er ham der... Det skal man. Ja, hvor ham der nikker. Er det ikke ham der nikker? Jo, det tror jeg. Det tror jeg, det var godt. Er det ikke ham der? Jo. Tom, sagde det. Det var fandme godt lavet det der. Der var vi sgu ved at tabe igen. Laver du Svin, mand. Hvorfor er det ikke maskingevær, jeg sidder med? Ligesom vi kunne ramme nogle af danskerne. Nej. Altså, jeg er ikke helt uden skydetalenter. Ja, jeg siger, min storebror, så kaster han sig ikke engang efter den. Det kan jeg da godt forstå. Nej. Ja, det der lort dovner der.
give dernede? Hvad? Hvem hvad? Og nu kigger jeg lige efter damer. Ja, ja. Snoret og optag simpelthen. Jeg tør ikke se den her på video, når jeg kommer hjem. Nej. Hvad er der stadig mere bånd på forresten? Ah, det har der ikke været, de siger. Jo, den kører endnu. Hvor meget? Ja. Tæller den der? Det er måske ikke. Det står måske ikke på noget. Jo, den skal du bare lade stå. Ja, 68 eller sådan noget. Står tælleren på. Ja. Den flyver vel langt af helvede til. Selvfølgelig svenska. Norrmän. Norrmän är de med videre. Skårede de nu igen? Tag nu og vind, mand. Jeg vil gerne snart hjem. De har sgu allerede vundet. For gange. De er lige blevet enige om at klare det på en dag det hele, så de kan drikke resten af søndagen. Ja. De skal ikke lave mere i dag, det flytter. Prøv lige at se, jeg troede lige, det var videoen. Ja, det tror jeg. Hvor meget video er der? Jeg ved. Åndssvage lorte. Og hvor tænkte jeg til, hvor der ikke Du har også åndssvagt en gang imellem, ikke? Og han fortsætter den gode stil, kan man sige. Og det ikke er faktisk. Nej da. Nej da. Vi fiser en kraftig med. Skru lidt op. Ja, det Ah, skide koldt heroppe nu. Wow. Fordi han kom løbende, så kunne han på den anden ikke gribe. Okay, kaste sig. Det er bare ikke noget. Thomas Gunsen. Haha. Shit, der var en svensker slået ned. Eller nordmand. Jeg sagde rettet der også. Og han er helt uddækket. Der er fandme ikke ind i feltet. Jeg skal se rigtig prøve ud nu. Jeg kan ikke se en skid her. Så skal man tage det derinde. Oh shit, jeg vidste politihund. Hvad er det, hun hedder? Det er Jeanette, jeg troede det var længe. Den kender jeg ikke godt. Pølse! Jeg gætter på, det er en matchpoint, eller hvad det er, Max. Kiks! Satans, jeg var lige ved at ramme ungerne dernede. Men det var tæt på. Bedre held næste gang. Ja. Jeg står med jeg skal lige have et intro, det er en Golden State. Jamen, de skal spille op til 21.
Er min storebror ikke med? Nej, de har fået nok af her. Det er derfor, de taber det. 21-10. Der står det 21 af. Skal du lige have et billede af sejrsagerne? Med den kamp. Vi skulle ikke nationale tider. Ja, ja. De er jo ikke helt færdige. De har jo kun vundet den ene kamp, var de? Ja, ja. Skal vi slå ham? Ja, går det tiden? Nå, så kan vi godt pakke sammen, drenge. Ja, de skal måske spille en kamp til. Nej! Jo, du sagde ja, måske. Nej, skal vi gå? Vi overlader dem. Nu har han ikke flere chips, nemlig, så er der altså ikke noget mere.